Jamen, Evcon er et firma, som er specialiseret i fræsning og drejning af alle mulige typer af emner. Størrelsen af de emner, som vi for det meste kører i, de ligger sådan fra en 10 mm op til 400-500 mm. Vi har 5-akset bearbejdningscenter, vi har 3-akset bearbejdningscenter, vi har CNC-styrede drejebænke. En af de mest udfordrende projekter, vi har haft til dags dato her på stedet, det er målefikstur til plan og buet ovenlysglas til vores gode kunde Velux. Det har givet nogle rigtig spændende udfordringer, det har givet nogle rigtig gode læringer for os. Både det at konstruere, det at producere og det at validere et måleværktøj, som i den her størrelsesorden er sådan en 2,5 meter gange 2,5 meter fikstur. Og det at sende delen ud hver for sig, som vi har gjort førhen, og få målt dem op, og så få dem tilbage og montere, var ikke en mulighed. Her har vi simpelthen brug for, at det var et fuldt fikstur, vi fik målt op, og det kunne Kvejborg ApS hjælpe med, i og med, at de havde mobiludstyr i enhver art, som vi havde brug for. Om det var en scanning, eller om vi skulle probe noget, jamen så de udfordringer, som vi mødte på vejen, jamen dem kunne vi få løst med det mobile udstyr. Så vi kunne stå her på stedet, og vi kunne, hvis vi fandt nogle afvigelser, få det bearbejdet med det samme og sat på, så vi var hurtigt videre. Det har været et rigtig godt og lærerigt samarbejde, hvor det ikke kun har været en opmåling fra Kvejborg ApS, men også en dialog om det, fordi det her det er helt nyt for Evcon CNC. Så det har været et rigtig fint samarbejde mellem Kvejborg, Velux og Evcon CNC. Så det, at vi kan få scannet nogle emner, og vi kan få gjort det forholdsvis hurtigt, altså sende dem op til Kvejborg ApS, og så i løbet af nogle få dage have nogle scanning-resultater, vi så kan arbejde videre med i vores tegneprogram og videre ud i vores bearbejdningscenter. Det er noget, vi i hvert fald vil bruge i fremtiden.